Det er nu 4 måneder siden, at jeg fik lavet min BFO, og jeg er sindssygt glad. Det er jo en drøm, jeg har haft i mange år, så jeg er rigtig glad for, at jeg endelig fik det gjort. Det startede med, at jeg var til en forundersøgelse her på Amalieklinikken sammen med Jens Jørgen og Christina, som er kirurg. Og der kom vi frem til, hvilket implantat jeg skulle have i, og hvilket størrelse jeg skulle have i. Jeg havde også min mor med til samtalen, hvilket jeg synes var rigtig rart, så hun ligesom også kunne være med til at tage en beslutning omkring det. Det var super vigtigt for mig, at det var nogle meget naturlige implantater, fordi jeg er meget naturlig, og derfor var det vigtigt for mig, at det ikke var noget, der sådan var mega synligt. Man får rigtig mange informationer til forundersøgelsen, så jeg vil klart anbefale, at man har en pårørende med. Jeg valgte Amalieklinikken, fordi at, jeg synes helt klart, at det var dem, der havde de mest naturlige resultater. Jeg har lavet en del research, inden at jeg valgte Amalieklinikken, og set en masse billeder fra de forskellige klinikker. Og der synes jeg helt klart, at Amalieklinikken de levede mest op til mine krav omkring det naturlige resultat. Og efter forundersøgelsen blev jeg især bekræftet i, at det var det helt rigtige valg, at jeg skulle have mine bryster lavet her hos Amalieklinikken. Det er nu 4 måneder siden, at jeg har fået lavet mine bryster, og hævelsen den er også faldet markant, og jeg er virkelig glad for mit resultat. En af grundene til, at jeg også valgte Amalieklinikken, var, at man overnatter her, hvilket man ikke gjorde på nogle af de andre klinikker. Og det synes jeg var mega rart, fordi at mine smerter efter operationen kom rigtig, rigtig sent, så hvis jeg havde været derhjemme, så ville jeg nok være gået fuldstændig i panik. Så det var rigtig rart, at der var nogen, der tog sig af en. Jeg kan varmt anbefale Amalieklinikken. Der har ikke været en finger sæt på det her forløb. Jeg er virkelig, virkelig glad for, at jeg valgte det her sted.